og et dejligt bund dild. Tre fede hvidløg. Kom gående over gaden. Skal vi tage 4? En, 2, 3 og 4. Salt, pepper eller peber og peber. Sådan lige knap en deciliter olivenolie. Kyllingefiléer lægges i et ovnfast fad. Kyllingefiléerne placeres i et ovnfast fad og krydres med salt og peber. Porrer skæres ud, og rød peber skæres i strimler. Cirka 20 cherrytomater halveres. Kyllingefiléerne ryger i ovnen på 180 grader i 20 minutter. Tilbage til pestoen. 2 deciliter mælk. Det var igen, og lad os se, om det kan lykkes med nummer 2. Pas på! Mums. Så skal der 3 gode gange creme fraiche i. Hvis man er rig, så er det med sådan 36%, og hvis man er en fattig røv som os, så er det sådan en 7 eller 9%. Jeg tror vi smider 4 i stedet for, det kan jeg se, det er bedre. Så skal pestoen og mælken og creme fraichen røres rundt med kærlig og nænsom hånd. Prøv at se, hvor kærligt og nænsomt det går. Så har kyllingefiléerne fået 20 minutter i ovnen ved 180 grader. Så skal der puttes lækkerier på. Tomaterne lægges på kyllingefiléerne, og dernæst den røde peber. Og så ryger porrerne oven i det lækre fad. Så skal vores pesto blanding ellers bare hældes ud over. Blub, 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 siger det. Fadet ryger i ovnen igen. Og her skal det så have en halv times tid, altså 30 til 35 minutter, hvor den bare står og hygger sig. Og så skal der koges en omgang ris til det lækre måltid. Så er retten blevet taget ud af ovnen og blevet serveret på disse tallerkener. Ser det ikke lækkert ud?